Hør du fint? Sådan en dejlig firkantet tunge. Hvad er optaget, hvis den nu igen? Ja, okay. Sådan lidt. Vi skal bare ikke dele seng. Jeg tror ikke, man kan få dobbelt seng. Det kan man godt. Sejt. Sejt. Så skal jeg kan lide mine damer, ligesom jeg kan lide mine børn. Nej. Okay, det der det var så forkert på så mange måder. Hov, nu failede jeg med luftet. Hvor er du varmel, mand? Jeg elsker mine kvinder, som jeg elsker mine børn. Kom her, min lille Sofie. Ej, okay, prøv lige forfra. Hvorfor har jeg en ko, der sidder fast hele tiden? Åndsvæk ko. Jeg prøver lige igen. Jeg kan lide det bare varmel, når vi siger ting. Okay, hvad er det? Jeg kan lide mine damer ligesom min vin. 8 år gamle nede i kælderen. Ja, okay. Ja. Jeg kan lide mine damer ligesom min vin. 8 år gamle. Hvorfor skal min PlayStation hele tiden tænde? Nu blev der sendt en til intro. Jeg skulle bare have 2, hva? Jeg skal have noget mad. Oh shit. Jeg har masser af mad. Jeg skal væk. Ej, er det en creeper? Ej, den går hen til mig nu. BUM! Sejt. Se. Hans hovedfæde sidder fast i loftet. Nå, okay, jeg har lige fået sendt en eller anden intro. Jeg kigger den lige. På 15 sekunder! Ej. Fuck, er helt amok. 15 sekunder! Jeg forstår ikke, hvorfor intro de skal være så lange. Nej, men altså, det kan jo bare være det i black. Blackout, ikke? Eller? Okay, jeg ser det lige. Jeg tror faktisk, du kan høre lyden, hvis det er helt rent. Hold da op. Den er sgu da meget fed. Vil den være i 15 sekunder eller hvad? Ja. Hvor var det markedet skulle være? Jeg har ikke mere hø til... Jeg har kun 12 stykker. Den er ok faktisk. Men kun nu væk med dig. Den er rigtig rart, man. Den er sgu meget fed. Faktisk. Jeg skal også op til PC. PC tænder. Mig? Nej, det er fordi jeg skal optage resten af Dead Space. Jeg mangler stadigvæk. Jeg er kommet halvvejs. Jeg har lavet 7 eller 8 episode. Jeg mangler stadigvæk resten. Jamen det er det der med, at når man har lavet dem alle sammen, så er man så stolt. Jeg lavede for lang tid siden med Deadpool og... Hvad var det andet? Bioshot. Men der var ikke nogen, der gad at se dem. Og jeg havde altså brugt lang tid på at lave dem. Så gad jeg ikke det. Hvad bliver pige fornærmet? Aula? Hallo? Ja? Du hører simpelthen alt om. Hvad er det, du laver? Jamen, jeg sidder lige og skriver. Hvorfor? Hvad laver du? Hvad? Hvorfor blokerer du mig altid inde?
Og fordi du gerne vil have mig ned i kælderen. Og hvad have, jeg skal være 8 år. Det kommer ikke til at ske. Hvad? 8 år, hvad? Du er sgu da ikke 8 år. Nej. Det ved jeg sgu da godt. Hvad helvede. Jeg ved sgu da godt, jeg ikke er 8 år. Det kan jo godt være, du havde... Ah, hvor gammel er det nu, jeg er? Nå, jeg er 7, 8, ja. Gæk ud. Hvad ved jeg? Jeg blander mig ikke i, hvor gammel du er. Fluff, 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 fluff. Hva? Laver du nogle skilte på de der kister? Kan du ikke gøre det? Hva? Nu skal jeg altid gøre det. Ej, vent lidt, så skal jeg. Jeg er ordblind. Nej, det ved du også godt. Du mobber mig altid. Og så lige om hører du bare... Buff! Det kan jeg lige. Død. Game over. Hvad laver du nu? Hva? Du... Oh, for helvede, for helvede. Jeg kan virkelig mærke, at du er teenage. Hvad man? Man, fucking man. Jeg laver ikke noget, man. Slap dig af, man. Fucking provokerende. Hvad er Asper? Du må nu ende igen. Det er din anden skønte lytter, lort til. Du lige grave det der jord væk, der er der. Tre, tre. Tak. Tak. Oh fuck, der gik ild i dig. Jeg bør ikke. Din tunge brændte mig. Okay. Vi drukner, ja. Nå, hvad har du lavet? Hakke. Alle mulige underlige ting. Mad. Andre underlige ting. Diamanter. Andre underlige ting. Endnu mere og underlige ting. Hvad er det sidste, mand? Flere underlige ting. Yay. Yeah. Jeg har altså en problem. Jeg skal altså have en mark. Den kan du ikke få. Mine køer er sulte, og de står og kigger på mig. Du kan sgu da bare bruge alt. Lidt ligesom Slenderman. Nå ja. Det skal man lave en video for. Man bare ser sådan en ko kigge på en. Og så kommer det der flimper noget. Lad nu være. Med hvad? Ja, hvad tror du? Se, der er bare tenterer på i stedet for. Okay. Ligger du der småskidder? Lomme? Ja, okay, det kan jo. Minecraft. Ma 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 ma. Ma ma Minecraft. Ma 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 Minecraft. Ma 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 ma. Ma. Kan jeg høre mig selv? Ma. Ma. Nå, kan det komme mig? Jeg skulle lave nogle trapper i dag. Jeg skulle have nogle trapper. Okay. Skinke! Kom, smid bukserne, så lad os komme i gang. Din røv lidt brænder. Hvorfor er der ikke nogen piger herinde? Fordi er drengehygge i dag. Drengehygge. Ja, det er godt for en pige herinde. Hvis hun kan forstå drengehumor, så fint. Okay, det kan hun. Det er så sjældent at opleve en pige spille nogen som helst spil. Jeg har aldrig spillet i en server eller noget som helst, hvor der er en pige.
Hallo? Hvad? Fuck. Hvorfor lytter du ikke efter? Kraftedme imponerende, mand. Undskyld. Simpelthen for meget, mand. Hacker din account, og så fjerner jeg alle dine videoer, så sætter jeg video op. Han er simpelthen retarderet, mand. Fuldstændig, mand. Og hør lort til. Hilsen, det er ikke fra Kasper. Har du lort i ørerne? Men der Har du lort i ørerne? Jamen, det, du kan godt huske det der, hvor vi filmede Garage Mod, det gik sgu da helt. Jamen, det var fordi, jeg sagde, at det var innocent. Ja. Jeg er innocent for helvede. Hvad, har du lort i ørerne, eller hvad? Det var mega godt. Jamen, det havde jeg sgu da. Altså, du har lort i ørerne. Og du står, ja, nu kommer du op herop til mig, så skal du nok dø. Det var ikke mig, du skød, jo. Det var det. Var det? Ja. Nå, en headshot. Okay. BOOM! Die, nu skal du dø. Okay, fuck dig. Hold nu op, menneske. Indgående chat er startet. Vil du gerne deltage i det? Nej, jeg vil ikke. Med mindre personen skriver til mig, inden at han laver sådan noget. Pisse irriterende. Nej, jeg vil ikke. Hold nu op. Er din plads, altså? Ja, det er Steam. Det er hyggeligt. Men det er pisse irriterende, der er simpelthen så mange, der skriver til mig. Sovs og kartoffer. Der er så mange, der skriver til mig med sådan latterlige beskeder. Jeg skriver da aldrig latterlige beskeder. Ja, nej, nej, selvfølgelig. Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Hvornår sendte jeg sidst ind? Ah, ved du hvad, jeg bare glemte det. Jeg må tænke. Hvor langt er du kommet med den der, du ved, den der intro-ting? Intro? Ja. Ja, den intro, som du har lavet til den. Nå, Jeg skal jo bruge den til denne her video. Ja, den skal nok komme. Den er på 67 nu. 67, hvor langt op skal den? 360. Jeg tror bare, du lader være med at bruge den på de her videoer, så... Men, når jeg skal bruge den, så venter jeg bare. Så venter du bare, okay. Skal nok lave... Jeg laver så sjældent Minecraft-videoer, at... Lave en... Facecam... Hvad? Okay. Jeg ved det sgu ikke, der var en eller anden, der skrev. Jeg skal nok lave en facecam-video. Mhm, ja. Jeg skulle bare, okay. Jeg ved ikke lige helt, hvad det gik ud på, men... Okay. Jeg optager, den er færdig, så smutter jeg også, fordi jeg skal altså lige gøre den her færdig. Hvad er det? Dead Space. Der mangler stadigvæk meget på den. Og der kommer en ulækker scene på en tidspunkt. Ja, det der med benet der, den var virkelig ulækker. Nu, senere i spillet. Hvor man skal have en nål, som der skal ramme over. Og man skal ramme helt rigtigt, ellers dør man. Og den er pissesvær. Så du døde mange gange? Jeg har døde rigtig, rigtig mange gange, og den er så klam hver eneste gang. Jeg tror bare, at jeg var klar den. På en tidspunkt gør man jo. Men den er irriterende. Kan du købe Dead Space til mig? Nej, det kan ikke. Og sådan, køb det lige til mig. Nej. Jeg sagde nej! ja. Det ved jeg sgu da godt. Jeg sagde det sgu da også bare for sjov. Jeg sagde nej, for det var dig imponerende. Kan du ikke høre, hvad jeg siger? Har du lort i ørerne, eller hvad? Lortung, mand. Jeg siger nej. Nå, okay, jamen mange tak for det. Jamen, så glæder mig til at spille. Hvad? Jeg siger jo lige, at jeg ikke vil købe det. Ja, tusind tak for det. For du køber det til mig. Jeg skal nok spille det så meget som muligt. Jeg skal nok lave en let's play med det. Jeg giver dig et shoutout. Og det hele, ja. Bare giv mig det. Kom nu, please. Dead Space er en fedt spil. Ja, så køber du lige til mig. Med mindre man ikke kan lide gyser og splat. Det kan jeg godt. Men der er ikke særlig mange gyserspil, jeg synes, der er gode.
Slender synes jeg heller ikke er særlig godt lavet. Nej, det synes jeg heller ikke. Den er faktisk ret sjov nu. Altså. Jeg er bare skidt på hele gulvet. Hvor skal vi lave den mark? Jeg skal min køer, min køer. Udenfor? Du laver den ovenpå. Altså din anden mark. Hvor er min spand henne? Hvor vil du stille min spand? Den har jeg smidt ud. I killed you! Nu røg du ud, tror jeg. Nej, jeg står lige ved siden af dig. Røg ud med... Og lap med slummer! Jeg skal lige finde den der forpulte spand. Jeg skal lige herned, tror jeg, der var vist noget, jeg skulle herned. Okay, okay, stop. Jeg vil lige komme her. Fire! Hold op med det! Okay, så kan de også lige se IP'en. Der er okay, så skal de ind og bakke noget hurtigt. Vand! Ind i vandet, ind i vandet! Kom nu! Yeah. Der er ikke en liter længere. Plus, hvorfor gik du ikke bare over i det her vand? Det er meget mere rent. Nø! Kæft. Hvor er de spændende henne? Hold nu op med det der! Okay. Jeg kan godt fortælle dig, hvor de er. De ligger ude over kanten et sted, der hun har bare smidt dem. Du kan bare lave nogen. Vi har vel noget iron? Ja, vi har lidt iron. Vi har bare kan varme. Jeg har taget. Jeg har fundet spanden. Hvor var den? Du har lagt den ind i min inventory. Okay. Jeg havde simpelthen lagt den ind. Jeg havde lige trykket højreklik på dig, og så havde nej, jeg simpelthen bare... Nej, så har du gjort det forkert med vandet! Hvordan skal vi skaffe vand nu? Hvad? Jeg skulle ikke, hvad? Hvordan skaffer vi vand nu? Det ved jeg godt. Nej! Nå jo, så kan du lave en uendelig vandkilde, men gør det ned i din mine. Kom. Nej, gør ikke. Jeg kan lave det ovenpå. Okay. Så skal du lige komme tilbage med det der vand der. Der er masser af vand heroppe, det regner. Og så pisser det ind. Nu er der var bare det ene her. Og masser. Ja, for helvede. Lank, jeg er i Slagelse lige nu. Nå. Se det bare. Hvad laver du i Slagelse? Jeg er med min far. Hele. Nå, men så skulle vi jo møde hinanden. Ja. Vi skulle da vandre. Nej, vi kan ikke. Nej. Vi må gøre det en anden dag. Kvark. Nå, jamen det var den gameplay. I må have en rigtig, rigtig god dag, og tak fordi I så med. Ja, hej. Siger du bare hej? Vent lidt, vent lidt. Okay, slap off. Det røg min mavesæk op også. Hvor var det? Nu dør jeg. Sådan det der. Så lægger vi det lige op igen. Vi skal ikke gå til spil. Ses alle sammen.